Hej Ralle, tillykke med din konfirmation. Jeg håber, du får en lortig dag og en lortig fest bagefter. Og håber, du bruger alle dine penge på blå mandag, du ikke kan passe dagen efter. Rigtig god konfirmation, tillykke. Vi ses snart til udspring. Vi ses! Hej Rasmus, kæmpe stort tillykke med konfirmationen. Håber du får en fantastisk dejlig dag, så skal vi nok passe mosen imens. Hej Ralle. Jeg vil bare lige ønske dig stort tillykke med din store konfirmationsdag. Jeg har haft dig til gymnastik i rigtig mange år efterhånden, og du er jo en af dem, som er helt vildt uundværlig at have på holdet. Og det er ikke kun fordi du er helt vildt dygtig, for det er du også. Men du er simpelthen bare så god en holdkammerat, og du er altid den første til at hjælpe os trænere også, hvis vi har brug for noget. Og det er noget, vi håber, vi får glæde af i mange år endnu. Så ja, vi ses jo om lidt sommergymnastik, og ellers må du have en rigtig god dag. Hej! Hej Ralle, stort tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du får en rigtig god dag og en lige så god blå mandag. Og så regner jeg med, at slikket det på din regning næste gang. Vi ses! Hej Rasmus, kæmpe stort tillykke med din konfirmation her i weekenden. Vi håber, det bliver den bedste dag for dig og din familie, og den bliver præcis, som du har ønsket det. Jeg regner med, at vi ses mandag til spring. Eller hvordan? Men ellers så ses nok næste mandag. Fantastisk fest. Vi ses. Ikke også, Rasmus? Vi ses. God konfirmation. God konfirmation. Hej hej.